har vi så 6. dagen, hvor vi lige skal have givet noget vand til vores salater. 6. dagen. Kan du sige det? 6. dagen. Ja, 6. dagen. Au, lort. Nej. Suai. Dag nummer 41. Vand, det kører bare. Det er ved at være slut med første portion. Det hele er næsten blevet spist, og det smager utrolig godt. Prøv lige at se nogle salater. Og igen, når du ser den her video her, så bliver jeg rigtig, rigtig glad, hvis du også synes, at det, jeg render og laver, det er godt. Og hvis du så bare vil abonnere og lave en lille kommentar, tryk på klokken, så det bliver rigtig, rigtig glad.